Velkommen til endnu et afsnit af Indspis podcast. Skal vi starte med det åbenlyse, de våde varer her? Nå, okay, jeg skulle til at sige, har du fundet en ny ting, der var helt åbenlyst, som ingen havde hørt om før? Alle havde hørt om Hello Kitty. Eller som alle selvfølgelig havde hørt om før. Ja. Skal vi tage de våde varer? Fordi jeg har jo en rider. Du har en lang rider. Og du får den hver gang, vi skal til og der er altid nye ting på. Ja, du kommer sjovt nok altid først til studiet. Ja, jeg kan godt lide at være forberedt og komme i god tid. Så jeg er der altid sådan i god tid. Skal vi sige det sådan? Jo. God tid. Jo. Ja. Og jeg skal bede om noget kaffe, og jeg skal bede om noget vand. Og det har du fået. Det har jeg fået, men jeg har også fået et glas mere. Du har fået et glas med isterninger. Ja. Lækkert glas i sig selv. Fremragende glas. Men du skal da ikke snydes for at have noget oven i det. Nej, for det var lidt kedeligt bare at sippe lidt is. Ja. Nok er der varmt, men ikke så varmt. Så du kan lige få lidt koldt, og så køle dig ned på, om man vil. Ja, tak. Du kan jo lige prøve kan man høre det? Det tror jeg ikke. Måske kunne man lige høre, at det blev åbnet. Men nu har du lige fået lidt. Du kan måske lige prøve at beskrive, hvad det er. Det er lige brusen, hvis man skulle have. Jeg tror godt, man gør det. Det dufter syntetisk. Ja, jeg skulle lige det til at sige, kan du lige virkelig. lave altså det er noget lækkert blå Pepsi. Zero sugar. Jeg bider jo i øjnene, at du ikke selv har et glas. Jeg smagte på den i går. Du snakker om dommen, eller hvad? Jeg har lavet nogle noter der til, så jeg ved præcis. Jeg ved præcis, hvad den smager. Okay. Men der er den helt nye Pepsi Max Electric Blue. Den er i hvert fald blå. Hold det op. Ja, hvad umiddelbart. Duften er god. Det dufter meget syntetisk, da du åbnede den. Det dufter ikke super meget lige nu. Okay. Synes jeg. Ja. Jamen, jeg synes, men jeg bider mærke i, at der stadig er meget brus i. Så du har hurtigt været til at lugte den. Ja, jeg skyndte mig at lugte den med det samme. Ja. Det skynder jeg lige at lugte. Jamen, vi smager lige. Giv det lidt skud. Vi smager lige. Og jeg vil bare lige sige til Pepsi Maxens fordel, så er den kold. Der er isterninger i. Der er sådan lidt halvvarmt. Det er altså de bedste forudsætninger for at den Pepsi smager god. Hvad fanden er den smager af? Jeg troede, jeg var klar på, at det var sådan lidt en twist-agtig, hvor der bare lige er lidt citron i. Ja, men det er det jo ikke. Men den har de jo lavet. Det er rigtigt, men nu skal de også lidt på den der hype der med at lave limited editions og det der. Ja. Jeg går ind igen. Ja, gå lige ind igen. Den må, altså. Der er mere. Der er cirka en halv liter mere, så du kører bare på. Jeg troede, det var værre. Okay. Jeg er faktisk. Jeg synes faktisk ikke, det er helt skidt. Okay. Ja. Jamen det undrer mig heller ikke sådan specielt meget. Hvorfor? Fordi jeg har jo skrevet ned, hvad den smager. Og når jeg skriver, eller siger, det er hvordan jeg føler, den smager. Ja. Og du har virkelig været nede og analyseret det. Og jeg brugte 4 timer i går på at sidde og nippe lidt til den. Det er fandme commitment. Men jeg ved ikke, om du vil prøve at forklare, hvad den smager. Jamen, den er speciel. Det er den. For det er meget syntetisk. Og det er det. Det er meget syntetisk. Ja. Meget sødt. Men det kender vi jo fra Pepsi'en. Den er jo meget sød. Ja. Så for mig er det egentlig bare lidt sødt. Lidt citrusagtigt. Måske lidt mango næsten. Okay. Vil jeg fyre lidt ind i det. Mm. Meget, meget lidt. Ja. Men ellers, de har jo lavet en Pepsi Max Mango. Har de det? Mm. Den er dårlig. Spoiler alert. Den er dårlig. Ja. Men den smager ikke sådan. Den er bare meget, jeg synes den er meget udefinerbar. Det er bare lidt Pepsi Max, hvor det er lidt syrligt. Okay, men det er hvad kan man sige? Der er Pepsi Max i blandet med noget. Ja, det vil jeg sige. Ja. Og så er jeg jo enig. Okay. Fordi nu kommer det rigtige svar. Kom ikke mit svar. Ja. Og det er jo selvfølgelig, at det er Pepsi Max. Mm. Blandet med den hvide Monster. Nå. Okay. Med en eftersmag af en lille smule mandel eller marcipan.
Jeg kan godt smage den hvide monner. Ja, den er der. Jo. Ja. Jeg kan ikke smage marcipanen. Nej. Men det kan godt være, det er bare alt det der syntetiske, der bare går over. Så sådan, det er marcipan nu. Den er der. Den hænger lige sådan. Jeg er faktisk givet ret. Eftertungen. Der er lidt hvid monner i. Ja. Jeg vidste, det var derfor, du er helt vild med den jo. Jeg kan godt lide den. Ja, og det er derfor, jeg ikke... Jeg er mere på... Har du smagt Powerade? Ja. Det er jo lidt derhen af. Ja. Det er lidt... Ja, det vi har puttet i. Ja, det er lidt... Det er rigtigt nok. Og det er også blå. Det taste of blue. Hvad smager det? Blå. Så de er... På den måde ikke forkert. Og derfor får vi også lige forklaring på farven. Ja. Ja, det giver mening nu. It's all coming together. Hvad giver du den? Kan du lide den? Eller kan du ikke lide den? Det kan jeg næsten regne ud, siden du ikke har taget et glas. Ja, det er jo måske... Det siger måske lidt sig selv, at... hvis du stod til mig, så vil jeg nok holde mig til en almindelig Pepsi Max. Eller en Pepsi Max Twist, eller med lime. Ja. Helt klart. Jamen, det er også det, vi... Det er også det, vi... Hvis man kan komme over til nogen, hvis man kan komme over til nogen, og lige få et halvt glas af det blå, det kan man godt lide. Et halvt glas af det blå. Ja, det skal være et halvt glas af det blå. Og så kommer de med power i den, og så er det sådan, nej, den anden blå. Den anden blå. Ja. Så kan man godt gøre det. Men hvis man har så hvide monner, prøv den. Prøv den lige. Giv det et skud. Den lige. Jeg var helt klart mere til alle de andre monner. Er du meget til den der grønne en, er det ikke det? Til den grønne, og til den lyseblå, og lyserøde. Den røde, og den lyserøde. Alle dem uden sukker, der ikke er der ikke er hvid, og jeg er meget til den hvide. Ja, de er gode. Ja. De smager knap så. Det er lang tid siden, jeg har drukket monner efterhånden. Men det er også lang tid siden, jeg var ude at træne. I går. Drak du en i går? Nej, jeg drak en i... Det var ikke tirsdags. Tirsdags. Nå. Man må jo gerne en gang imellem. Men hvad lavede du ellers i går? Fik du set noget OL? Altså, skal vi lige tage det åbenlys? Lad os starte med i fredags, for det er jo der, det er sådan for alvor startet. Det kan godt være, at der er nogen, der havde været i gang inden. Ja. Fordi... Der var noget håndbold. Jamen, der er noget, der ligesom tager lidt lang tid for afviklet. Ja, så de skal også have nogle pauser. Så det er som om, ja. Ja, og det skal være sådan... Det er også træls at så have finalen, når... Ja, når de har pakket sammen. Ceremonien ligesom er slut. Nå, ja. 2 dage efter. Ja. Så hellere starte i god tid. Starter fredags. Åbningsceremoni. Ja. Så du det? Jeg fik set god del af det i starten, og så ja. Lidt på bagkanten, så lidt highlights. Det tager 4 timer. Ja. Jeg var også overrasket. Ja. Hold da op. Det er lang tid. Det var lang tid. Ja. Yes, hvor meget så du? Jamen, jeg laver den smarte, skulle jeg til at sige. Ja. Du optog det. Du havde sådan den der boks der. Jamen, jeg kom lidt sent ind i det. Måske en halv time, et eller andet, inden i det. Nå. Så de var i fuld gang. Okay. Men det, på en anden måde også ret smart. Fordi jeg kommer jo lige deromkring, hvor Danmark så ser lidt af det. Og så kommer Danmark. Altså på bådene. Ja. Så jeg så jo det vigtigste. Ja. Lidt ærgerligt, når Danmark kommer. Så laver det et hurtigt cut. Lille klip til vores allesammens konge og dronning. Ja. Lidt ærgerligt, at han står med tungen ude. Ja, jeg så det også godt. Det var sådan lidt... Der var lidt Burhan G over det. Han skulle lige have en lille flue der. Det kan godt være, at han lige havde set Burhan G og tænkt, den skal jeg lige prøve. Ja. Det var lidt ærgerligt. Ja. Det var sådan lidt... Jeg føler lidt, man må jo ikke tage billeder af det, når de spiser. Så det var lidt derhen. Det var lidt den, ja. Det var det samme. De var også hurtigt væk igen. Ja. Altså, det. Men altså det var sgu da fedt på båd. Jamen, det synes jeg. Sige, 4 timer på scenen. Det er altså, det er fedt. Det er fedt. Nu kan de ikke svømme der. Nu er det så forurenet. Nu er det simpelthen så forurenet. Jeg synes, ideen er rigtig god. Mm. Når alle andre er ligesom, okay, vi tager et kæmpe stadion. Så sætter vi ild til det. Ja. Så sætter de ild til hele byen. Ja. Kæmpe idé. Lidt ærgerligt, at det så kæmpe skybrud. Ja. Og det regner. Ja. Hele tiden. Det kunne virkelig have været et storslået åbningsceremoni. Altså virkelig været fedt. Men altså, hvem har også regnet med, at det skulle regne så meget i juli, midt juli, slut juli.
Ikke i De orden. satsede. Ja. Valgt forkert. Ja, det gjorde de tydeligvis. Og håber ikke, at alle atleterne bare er blevet helt våde og helt syge. Det vil sætte lidt dæmper på det. Ja, det ville være lidt ærgerligt. Alle har bare fået halsbetændelse. Ja. Jeg så, der var en, der havde mistet deres hvilesesring. Eller deres, Ja. lidt Det ærgerligt. kan ikke Men ved du hvad, være franskmændenes skyld. Nej, han var også sådan lidt... Hvis jeg skulle tabe den et sted, så var det sgu nok egentlig ikke det værste sted. The City of Love. Jamen, Så på den måde, god stil. nu siger du, at det var fedt med båd, ikke? Jeg skulle fandme ikke på Jeg den skulle der. sige, jeg har lige tænkt sådan, Jeg tænkte det faktisk. Altså, godt du ikke skulle være med. Og det er derfor, jeg er der. Ellers så, ellers så er jeg da helt klart Det er stillet klart. op i... hvad fanden kunne jeg have været god til? Altså, Jeg kunne da have taget noget bordtennis, så. Ej, det tror jeg ikke. Det havde været pinligt. Nå ja, det har været uanset hvad for en disciplin. Nej, men jeg tænker så hellere sådan noget skydning. Pistolskydning. Jeg så lige her til morges, der er pistolskydning. Ja. Fordi der er ikke en foran dig. Ligesom der bare smadrer dig. Nej, det er rigtigt. Det er meget solo. Det er meget solo. Ja. Og det er der, Det, er jeg sådan måske... lidt, det ser lidt pænere ud at tabe, end at man bliver fuldstændig udspillet og får sådan en rekord, der hedder, der er aldrig nogen, der har tabt så meget før. Ja. Men jeg så sådan noget luftriffelskydning, ikke også? Og i det kommentatoren, det var sådan lidt... Jamen, de skyder typisk lidt dårligere og sådan noget til OL, fordi folk er meget nervøse. Der er meget mentalt. Så hvis jeg bare kan komme ind der, uden nogen, der er ikke nogen, der ved, hvem jeg rigtig er, kan bare komme ind... Du kan kun overraske positivt. Ja, Du kan ikke så jeg når jo ikke at blive nervøs for det der. Nej. Det går, som det går. Nu ser vi bare, Det er lidt ligesom Danmark under EM 92. Altså, ingen... Hey, vi er med. Vi spiser lidt burger, vi hygger lidt. Spiller lidt bold, bajer. drikker en bajer. Se, hvad der sker. Mm. Men altså, det kunne man sagtens. Det er klasse. Det Men gælder ikke så lang du fik tid. set en masse. Altså, jeg skulle sige, jeg har set det hele. Men hvis vi lige holder os til åbningsceremonien først. Nå, ja, undskyld. Fordi jeg så det jo lidt. Ja. Og så tænkte jeg, det er sgu også lidt kedeligt. Yes. Altså, Det var det også. Lidt kedeligt. Der var nogen, der dansede. Men Det var lidt kedeligt. Ja. Så var nogen, der spillede lidt musik. Det er også lidt Det var kedeligt. også lidt kedeligt. Men det er jo det er. Ja. Altså, det så du også til det der EM-start. Ja. Hvor de også sådan, det er bare kedeligt. Det er kedeligt at se en masse folk danse, som ikke er i takt. Og det ser træls ud. Det er ikke lige en pis. Ja. Men altså, jeg tænker jo lidt, det kunne jo godt være, at du har forstået alt det med dansen. Fordi, Der er sikkert en masse symbolik. Der er fordi sikkert... når jeg har set sådan noget, Danmark har et talent, eller Vild med dans, eller et eller andet, hvor de hopper rundt i 3 minutter. Ja. Og så alle de der dommer sådan, wow. Det er Hvilken virkelig fed godt. historie, I bare har fortalt. Ja. Ja. Jeg fatter det ikke. De har hoppet rundt. Jeg forstår Og så det der var ikke. en, der lavede en koldbøt. Ja. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Nej. Jeg ved det ikke. De har også fået sådan lidt en ny disciplin i Vild med Dans, hvor det er sådan noget fridans, eller sådan noget hip-hop-agtigt noget, hvor det ligner lidt mere, eller sådan noget, man performer med. Mm. Og det er præcis det, de får at vide, om det var virkelig, virkelig godt. Jeg står der, det kan jeg også gøre, det der. Altså det ser, hvor det er sådan, du ved, lidt mere en flamingo-agtigt sådan noget, det forstår jeg ikke selv, men jeg kan godt appreciate, at det der ser da fint nok ud. Ja. Men når det er sådan, det der kan jeg da også gøre. Det der ligner jo pis. Det der, det er dårligt. Ja, så det forstår jeg ikke. Ja. Men jeg tænkte, hvis der var nogen af os, der lige sådan kunne finde ud af det der med dans, så var det dig. Men du er heller ikke... Ikke det der. Jeg kan godt lide det andet dans. Ja. Altså, hvor det er sådan lidt mere de der klassiske stilarter. Men det var der jo ikke noget af, rigtigt. Der var det der polka-pis. Så du det? Det der, hvor de skulle sparke op med benene. Nej. Det var så dårligt. Det var helt ud af takt. Det er ret vigtigt, at når de sparker op, så gør de det alle ser sammen bedst ud, hvis det er sådan nogenlunde. Ja. Enten skal de sådan køre på sådan... Eller ja, og det skal sådan okay op i brysthøjde, altså sparket. Det skal okay. Ja, det var det heller ikke. Det var lige i hoftehøjde. Så. Jamen, det var dem, det kunne blive til. Ja, det var skidt. Men da jeg så, der var en, der dansede billet alene. Mm. Og jeg var sådan... Ja, en gut op i... Ja, det forstod jeg heller ikke. Nej, men kommentatoren, de var vilde med det. Ja. Hold op, altså verdenskendt balletdanser. De er også åbenbart en af verdens bedste godt. pianister med. Og sådan et. Så godt. Så godt, men... Godt for jer. Godt det ikke var i Danmark. Ja, hvis det var i Danmark. Hold op. Ej, det kunne lige køre igennem Limfjorden.
Wow. Se de vilde billeder. Så for du har jo spillet op på... Det er rigtigt. Kan vi få dem? Kan vi lige få dem tilbage? Men der var masser af ild. Det kan vi lide. Det kan vi lide. Ej, så du så slet ikke det der røgsshow, de kørte helt i starten, hvor det franske flag lige kom op? Nej. Det så jeg ellers tror, fedt. jeg så det. Jeg tror, jeg så bagkant. det på bagkant. Ja. Der er jeg også god. Jeg så lige en highlight-runde. Ja, lige præcis. Ja. Men klart det fedeste. Ja. By far, Celine Dion. Hun er tilbage. Hun er tilbage. Ja, fuck, hun er fed. Det slutter lige. Synger lige fra Eiffeltårnet. Jeg blev sådan lidt, hun er da ikke... Altså, Det var jeg nemlig også. Sådan, men det er hun jo heller ikke. nej, hun er sådan... Jeg er ret sikker på, at hun er fra Canada. Ja. Men er det mig, der har taget... har jeg taget fejl? Ja. Det havde jeg ikke. Det havde du ikke. Den er god nok. Hun er fra Canada. Men hun kan fransk. Og hun havde en sang om Frankrig, eller et eller andet, noget eller det. Men på den anden side, det var Lady Gaga, der ligesom startede det. Heller ikke så fransk. Meget italiener, faktisk. Hun er jo sådan italiensk. Ja. Trods alt mere fransk Celine Dion. Men hun fik virkelig gået til den med den sang der. Celine Dion. Ja. Det kunne kommentatorerne simpelthen også lide. Det var også fedt. Til tårer. Det var også fedt. Hun har jo også været syg og sådan noget. Ja. Det var, så det var virkelig... comeback. Ja, og alle blev overrasket. Og det var fedt. Det var så godt. Men det var sgu lang tid at komme dertil. Det må man sige. Hvad synes vi om ballonen? Ildballonen? Fedt. Enig. Det er røvfedt. Enig. Altså, de kunne da tænde den her gang, var det ikke en af gangen? Der gik det da ikke så godt. Ja, men hvis jeg skal være ærlig, så tror jeg faktisk heller ikke, at at det var dem, der ligesom stak ilden ned i. Nej. Det virker til, at det meget kom op alle steder på én gang. Ja, det er rigtigt. Men altså, det er der ingen, der ser. Så du Sisu? Zinedine Zidane? På bagkant, ja. Han var jo meget med i starten. Okay. Ja, der var jo ligesom en lille film. Ja, lige præcis. Så du så ikke Zidane. Han bar jo faklen og var nede i metroen og give den videre, og så blev det lidt en film ud af det. Ja. Altså, jeg ved ikke, om du så... Jeg tror, det er første gang, han taget metroen. Det tror jeg også. Det tror jeg. Jeg tror heller ikke, han kan gå i fred dernede. Desværre. Nej, det er jo, altså... Hvis jeg så ham... Jamen, ja, det er det, ja. Wow. Zizou. Han er fed. Så du en anden en, som var afsted. Jeg så ham ikke, men jeg hørte, at han skulle være med. Nej. Fantastisk til ild, umiddelbart. Altid ild i sig på en eller anden måde. On fire. Ja. Det er simpelthen Snoop D-O-Double-G. Ja. Jeg forstår det ikke. Den mand, han sniger sig ind alle steder. Han er der bare. Han er der. Jeg ved ikke helt, hvad han laver der. Altså, det er selvfølgelig fedt, han er der i sig selv. Men var han ikke med til at dække OL sidste gang? Var det ikke noget med ham og Kevin Hart? De havde var det dem, der gjorde det? Ja. Jamen, det er så hellere Snoop end Kevin Hart. Ja, altid bedst med Snoop. Ja. Han er også lidt mere folkelig. Altså på en eller anden måde. Han er bare den der skæve mere onkel, folkelig man har. end Kevin Hart. Ja. Okay. Det synes jeg er helt fair. Men jeg synes... Jeg synes ikke, Kevin Hart er så fed. Nej, men Snoop er altid fed. Ja. Det er det. Han ryger altid en fed. Og det gør han. Han er aldrig helt lige. Han er altid lige lidt skæv. Ja, det er han altså. Og der er han god. Det ved vi jo ikke. Vi har ikke prøvet det andet. Vi ved ikke. Men han er altid god, når han er. Ja, det er uanset hvor han er. Ja, det er han. Så er han altid god. Han performer. Ja. Der var lige en ting, jeg sådan lidt stussede over, da danskerne kom. Fordi der er jo altid en fanebær. Nu er de jo meget på 2 fanebær. Ja. Og det var os alle sammen til kære Niklas Landin. Og Anne-Marie Rindom. Ja. Vores kære sejlerkvinde. Ufattelig god. Må vi nok hun står til at få medaljer. Ja. Fremragende. Jeg fik lidt den der energi der. Med at det ligesom, da man var lille, og man fik lov til at køre indkøbsvognen i Føtex, at man ligesom får lov til at skubbe den, men der er lige en forælder, der lige har en hånd på kanten. Ja, som egentlig styrer det. Ja. Det var lidt den samme vibe. Enig. Ja. Det så uheldigt ud, synes jeg. Jamen, jeg tror, også... at alle, der ligesom har 2, at
Det Så du ikke også det med LeBron James? Altså, hende der skulle holde... det... Nej. Altså, jeg stemmer jo lidt for, at... To håndtag ud til fladet. Nej, jeg føler lidt, at vi bare altid sætter den samme mand til det, hver gang. Nu siger du mand. Ja. Det skal være ham, for han er uden tvivl Hva? den fedeste, der nogensinde har båret en fane. Hvem? Jeg forstår ikke, hvorfor du stiller det spørgsmål. Det er dumt. Der er jo kun én oplagt. Ja, dansker. Ja. Ja, ham... Joachim B. Olsen. Ja. Strækdarm. Hva? Det så Hele fjollet vejen. ud. Det så fjollet ud. Det er så fedt. Det så fjollet ud. Det var fedt. Team strækdarm, tænker jeg. Det var fedt. Jeg tror, jeg kan kunne bevæge sin arm dagen efter. Worth it. Nej, han performede ikke det OL. Jo, han performede ved at holde den der fan, og det var det. What a performance. Og derfor synes jeg godt, at vi lige kan kalde ham ind hvert år. Han behøver sikkert deltage i noget andet. Nej, han skal bare løfte den. Enig. Så må vi lige se, om vi kan få kvalificeret ham. Det er sikkert kun atleter. Han kan jo være træner. Coach. Det er jo sådan noget med, at de har fået... Han kan da godt være med i håndbold. Nå, ja, det er rigtigt. Bare som sådan en bænkevarmer. Ja, det er rigtigt. Overvej det ligesom i fodbold der med Frankrig, der lige havde en ledig plads. Fordi de gad sgu ikke at have flere. Det er så fransk også. Det skal vi gøre. Ja, så tager vi den til os vi så på håndbold. Bare har Joachim Bolsen med. Ja, det skal jeg bede om. Som så skal ind og så bare bære fanen. Enig. Og så sidde på bænken. Ja. Jeg siger bare. Det synes jeg er fedt. Det er ret fedt. Ja. Jamen, nu har det jo været en hel dag med OL. Ja. Jeg prøvede lige at skrive lidt ned, det jeg havde set. Det blev til en ret lang liste efterhånden. Ja. Jeg har set gymnastik på gulv. Yep, det har jeg også. Det er ret fedt. Synes du det? Jeg kan godt lide det, især når der er nogen, der snakker over det. Okay. Fordi vi stod lige før på HBO, eller ikke på HBO, nu er det bare Max. Ja. Ingen kom nej, det er bare billede. Jeg ved ikke, om de gør noget godt, eller det gør noget dårligt. Det er røvsvært at se de der ting, hvor der ikke er kommentator på. Jeg kan lige se, okay, lander de uden at falde? Hvis de gør det, så er det godt. Men ellers har jeg lidt svært at vurdere sværhedsgraden på det. Ja. Så så jeg spring. Okay, det så jeg ikke. Var det fedt? Også fedt. Er det ikke meget kinesere? Kineserne var ret gode. Ja. De var ret gode. Ja. De var ret gode, selvfølgelig. Men det var også fedt. Det var skide godt. Jeg ved ikke hvorfor. Der var action på. Det var ikke sådan noget... De var ret gode til ligesom at komme videre, så der var spring hele tiden. Okay. Det var ikke sådan, armen skal lige vente 5 minutter før den... Nej. Det er fedt, de har gjort det, fordi ellers så bliver det godt nok langtrukket. Ja. Det var de gode til. Fordi det tager jo ikke lang tid. Altså isoleret set, det er meget sådan at hoppe ned. 1 sekund. Ja. Få point. Ja. That's it. Det var også sådan til, okay, lavede de et vildt spring? Nej, ikke sådan helt vildt. Lavede de et lille plask? Ja, okay. Masser af point. Okay, de er meget på let plask. Er det meget let plask? Meget synkront, at de skal sådan ramme vandet på samme tid. Okay. Lidt svært for nogen, når der er sådan forskellige kropstyper og højder på dem, og hvor højt de springer og sådan noget. Men hvor højt de springer, det må de skulle til at få styr på. Jo, men det kan jo godt være lidt svært, hvis... At du skal have 2 tvillinger. Det vil være oplagt. Det tror jeg ikke, der var. Men det heller ikke kineserne. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Nu skal jeg også passe på, hvad jeg siger. Vi skynder os videre. Så jeg cykling. Enkeltstart for kvinder. Lidt ærgerligt, det regner. Det så jeg også godt, det der. Lidt ærgerligt, hvor alle sammen Cecilie vælter. Ja. Ej, det var sgu trist. Ja. Shit, en... journalist, og spørger hende bagefter. Nå. Så du det? Nå, gør det ondt? Ja, det gør mega ondt. Altså, hun græder sådan lidt. Fordi Nå, hvor går det ondt hen? Ja, der jeg slog mig. Der hvor jeg blev ramt. Altså, sådan, nå, skal du til lægen? Ja, jeg skal til lægen. Tror du er ude næste gang? Nu må vi se. Altså, jeg skal til lægen nu her. Altså, det var lige efter, så man kunne bare se, hun begyndte bare mere og mere få tår i øjnene. Det var skrækkeligt. Men det er også, altså, sportsjournalistik. Du kan kun stille banale spørgsmål. Det er ligesom det, de er uddannet til. Jamen, det er lidt ærgerligt. Var det godt? Gik det godt? Hvad nu?
Ja, lige præcis. Lad os se. Så kan han krydse dem af. Ja, så vil jeg gerne se Clara Tauson spille tennis. Det regnede. Så Det bliver i dag. Holger Rune er jo ikke med. Er han det? Han er jo skadet. Er han skadet? Ja. Nå, Med håndledet. typisk. Han skulle da have været med i sådan noget Jeg skulle til at dubbel sige, var han ikke... ja. sammen med Wozniacki. Ja. De to skulle jo, men så blev han jo sgu skadet. Så han måtte de havde ellers en plads. Ja. De har kun 16 hold med til der, så alligevel fik Danmark lige en plads derinde. Så kan de ikke stille hold. Det er klart, når vi stiller op med Vossi. Ja. Så får det bare et wildcard. Ja. Det er bare sådan, okay, vil du gerne være med? Du dukker bare op. Ja. Vi smider lige nogle andre ud. Det skal du ikke tænke på. Det var også ærgerligt, fordi det var Wozniackis sidste, går jeg ud fra. Hvad er hun 34? 38 er ingen alder for. Jamen, det ved jeg da ikke. Der er der nogle af de tennisspillere, de kan da blive okay gamle. Hun synger desværre på sidste vers, må vi nok indrømme. Så jeg svømning. 400 gange fri, holdkap på kvinderne. Ja. Indledende runder. Fik en flot 5. plads. Ja, 5. plads i løbet, og en 11. plads, eller sådan noget. Der var 2 indledende. Ja, lige præcis. Ja, så det er rigtigt. Desværre hvor ikke de 8 bedste kom videre, ikke? Ja, 8 bedste, og så er der to sådan... Wildcards. Ja, reservehold, om man vil. Nå. Der er lige klar til at step up og rulle forbi køen. Okay, de ruller forbi køen. køen. De ruller lige forbi køen. Okay. Men de var vist meget tilfredse i forhold til det, de havde... Ja. Og så lige pludselig, så var lidt rundt, og så kan jeg simpelthen se, der står skateboard. Ja, og så bliver man glad. Og det havde vi også snakket om sidst. Først så blev jeg rigtig skuffet, fordi jeg ville jo gerne have set det fra starten af. Så sådan lidt, okay, jamen... Pis. Nu må jeg trykke, og så må jeg bare se det, der så er tilbage. Ja. Så trykker jeg på det. Så er det basket. Det er ikke helt det samme. Ikke helt det samme. Nej, er det der 5 mod 5? Ja, det er klassisk basket. Ikke noget... ikke 3 mod 3? Ikke 3 mod 3. Det nævnte du for mig lige før. Ja. Jeg har aldrig hørt om det før. Det er heller ikke før, jeg så. Jeg tvivler stadig på, at det findes, men jeg kan bare sige, søg basketball 3x3 OL. Fordi de har sådan en lille video med det også. De er faktisk ret gode til ligesom lige at præsentere disciplinerne. Ja. Og så har de ligesom sagt, okay, det er sådan her, det ser ud. Så de spiller jo kun på et mål. Ja, det er jo og så ligesom i folkeskolen. Ja, det er sådan lidt street. Kæmpe street. Ja. Men efter sigende skulle skateboard være i dag. Klokken 12. Klokken 12. Det er lige om lidt. Der er der lige en time til. Ja, men ja. Det kan vi godt lige nå at se. Det skal vi. Så jeg badminton. Damedobbel. Vinder nummer 2 i verden. Hvorfor ikke? Bum. Easy. Kalder lige en hurtig guldmedalje. Du tog lige en tår. Ja. Nu er den ikke... Den er stadigvæk kold. Men der er ikke så meget brus i. Nej, det hjælper nok ikke, at jeg åbnede den i går. Nej. Jeg har desværre ikke en SodaStream lige til at buffe den op, men... Jeg tror, man gør det ikke så meget en tjeneste, at man har is i det. For det tager lidt af smagen. Det skal være koldt. Jo, men man gør den en tjeneste. Jeg tror virkelig, hvis den ikke var... Du kan også bare lige smage direkte fra flasken, hvis du hellere vil det. Jeg skal ikke lige gøre det. Det kan du bare gøre. Får lidt mere smag. Lige tage en ordentlig sniffer dernede i, se om det kan noget. Hvid måne? Jeg er klart dårligere. Okay. Drik den klart med masser af is. Jamen, jeg tænkte det nok. Masser af is. Så har den også lidt en hård eftersmag, når der ikke er is i. Ja. Kan du smage marcipanen? Nej, ikke marcipan, men det smager dårligt. Okay, det er bare dårligt. Ja, det smager bare dårligt. Okay. Ja. Jamen, så jeg Victor Axelsen. Ja, det gjorde også. Eller det vil sige, jeg så de første 2 minutter. Det var også nok. Og så tænkte jeg, okay, nu er han foran 10-0. Det tog ikke lang tid. Han kom sgu til at lege lidt med ham til sidst også. Ja. Sådan det. Herredobbelt i badminton vinder også. Danskerne, skulle jeg til at sige. Nu er det bare hele Danmark vandt over Frankrig. Ja. På den måde har vi jo vundet OL. Ja. Vi har jo slået hjemmebane favoritterne i håndbold. Så på den måde, tillykke til os. Ja. Så jeg lidt beachvolley. Okay. Det er fedt. Også fordi, der føler jeg lidt, at der kunne jeg godt have været med. Nå, ser de dårligt ud?
Nej, det var mig, der er rigtig god. Nå, okay. Jeg har jo engang spillet beachvolley. Nå. En dag. Okay, jeg synes aldrig, du sådan gået til det. Eller nej. Sådan. Men jeg følte, jeg var god. Okay. Og af den grund er jeg inde. Ja. Jamen, jeg er enig. Det må være nok. Enig. Så jeg noget mere svømning. Og der kom jeg ind helt til starten. Mm. Og jeg ved ikke, om det er sådan en ting, man altid gør, men der kommer simpelthen en person ind med sådan en pen, Ja. og banker sådan lidt i gulvet med den. Altså i svømmehallen? Ja. Nå. Du står der ved, hvor atleterne kommer ind. Ja. Sådan en port. Går hun ind, stiller sig der. Ja. Pen. Nå. Og Altså sådan en pegepind-lignende... Nej, forestil dig et baseballbat. Der bare er sådan, bare langt. Lige tykt? Ja. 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 Okay. Og så kommentatoren sådan, ja, det betyder, nu går vi i gang. Det er sådan en rigtig bademester... Ja. Sådan. Men jeg ved ikke, om de gør det alle steder. Eller om det kun er til svømning, eller om det er sådan... Det kunne godt tyde på, at det var sådan lidt en... Nu er det sådan, kulturel. det gør. Men det kan da godt være... Jeg ved ikke, om de altid gør det i OL, eller om det er noget. Nej. Men det er jo sådan set det, jeg har set. Og så jeg lige et klip fra, at hest, ridesport, Ja. det foregår simpelthen på Versailles-slottet. Det er fedt. Det er kæmpe klasse. Ja, det er sindssygt. Så klasse. Den dyreste sport Ja. for kun rige mennesker. Ja. Hvor skal vi må afholde det her? Yes. Men det ville også være sygt, hvis de havde skateboard der. Altså, kan du... Nej. Nå, Det kan jeg godt lide. Bare ind i haven. sådan blande... Bare ind i gården. Ja. Vi laver lige lidt park i parken. Oplagt. Jamen, Godt okay, have, okay. Der er der også sådan en lille springvand. Der kunne de godt have noget roning i, eller et eller andet. Altså, fyr den af. Vi havde jo også en dansker med til roning. Ja, jamen... Sverige. Han havde sådan noget. Ja, Sverige. Ja. Ja. Han hyggede sig også bare. Han vandt rimelig stort. Ja, han vandt rimelig stort. Så god. Shit, han hyggede sig. Ja. Altså, det var bare sådan... Nu okay. vi lidt. Ja, han var fra Færøerne. Ja. Dansker. Ja, han stiller op for Danmark. Kæmpe dansker på den måde. Sådan, det der skate, der han holder kørende, det er fedt. Okay, det kan jeg simpelthen ikke huske. Nå. Jeg husker ikke, som om han havde sådan det helt vilde. Kæmpe lår. Til det gengæld. tror jeg gerne. Jeg er sikkert de også en kæmpe ryg. Noget. Jamen, han har været skadet i ryggen. Så der man var lidt nervøs for, hvordan det gik. Det tror jeg ikke, vi skal være så nervøs for. Nej. Han smadrer igennem. Det så ret nemt ud. Ja. Der kan du også stille op. Se mig med du min ryg. Du begynder også at få større lår nu. Se mig. Ej, ham der. Shit, han har store lår. Giv mig lige 4 år. Ja. Ej, han var fandme fed, han var. Shit, kæmpe klasse. Men fik du set håndbold? Ja. Mod Frankrig? Ja. Shit, de smadrer. Det var det, jeg sagde. Danmark vandt over Frankrig. Jamen, det var sådan... Ja, de var gode. Fuldstændig vanvittige. Jeg har aldrig set noget lignende. Nej, især når man tænker på, at sidste gang de spillede, var det til EM-finale eller sådan noget, hvor Frankrig vandt. Ja. Og man sådan, okay. Så det var ikke, fordi det er et dårligt hold, men nu... Fuck, de spiller. Og det var sådan ikke, fordi nødvendigvis Frankrig var dårlig. Nej. Det var bare Danmark, der var god. Men det er jo det, du får hurtigt til modstanden til at se dårligt ud. Ja. Når du er så hurtig på benene. Men hold op, det var god. Ej, ja. Pytlik. Gisel. De to her scorer 11 mål hver. De hygger sig bare. Det er ikke i orden. Der er nogen, det er jo sindssygt. Sæt Joachim B. Olsen ind. Ja. Så kan vi altså godt have ham med. Ja, det synes jeg også godt. Han kan godt stå en god streg. Ja. Det kan han. Men hot tip. Han kan stå med et flag. Giv ham et på flag banen, derude. fordi... Gør det lige. Ja. Men hot tip. Fordi jeg troede jo, at jeg reklamerede lidt på, at man kan se en masse sport inde på Max. Det er rigtigt. Jeg tænkte, okay, men så skal du alle de sport, jeg havde sådan klikket på førhen. De skal være der. Der skal du betale for sportspakken. Nå. Ikke OL. Der kan du bare gå ind og se. Nå. Se det hele. Nå. Der er ikke så alt er på Max? Ja, alt er på Max. Fedt. Der er ikke altid en kommentator på. Nej, det tager vi med. Men altså, hellere levende billeder. Så kan man også fornemme stemningen. Det er her også nogle gange bare i radioen. Så har de jo et andet, altså en eller anden, de følger med, som lige tjekker op. Har det er lige
Okay, hvis kan de man- kører live-kommentering på... Ja, lige præcis. På På et et program. program. Radio. Så find lige på Max, og Ja. så lige sæt lyden på radio. Mm. Det kan klart anbefales. Vi ser, hvor synkroniseret det er. Ja. Altså, Men det var min korten sport. ja, det var også meget kort. Jeg ved ikke, om du har mere til OL, eller sport, eller... Jeg hørte bare nu så jeg jo også Victor Axelsen, Ja. hvor kommentatorerne siger, jamen, de er simpelthen blevet nødt til at dele træner, ham og Antonsen. Nå. Fordi at han har jo normalt sin egen træner, Ja, og Axelsen har også en anden, ja. og så har de en eller anden fælles noget Ja. til noget landshold, tror jeg det er. Så på grund af sengepladser, Okay, på grund af sengepladser. så kan Ej. de ikke, så er der ikke nok. Ej, det er simpelthen for dårligt. Det ved jeg ikke, fordi det er jo rimelig meget, hvis alle holdene gerne lige vil have hver deres træner til det der badminton-halløj noget, og de vil også lige have en ekstra landsholdstræner også, så bliver det lige pludselig rigtig mange personer. Men så må de jo selv stå for det, siger de. Lad ham da lige få en lille plads. Men det var ikke, fordi de ikke måtte være med. Så skulle de bare sove på samme seng der. Okay. Nu ved vi jo godt, at søvn er ret vigtig for sådan nogle Men det var atleter. trænere. Det var bare træneren, der skal sove. Nå, De har tre Ja, det- trænere i samme seng. det er fint. Det duer ikke. Så håber jeg, det er en king size. Ja. Ja, så håber jeg, der er aircondition på det værelse, ellers kan det godt blive lidt varmt. Jeg hørte bare hende der, Cecilie der. Ja. Hun var meget tilfreds med stedet. Altså med området og med maden. Nej, men hun er altid 10 ud af 10. Ja, det er hun virkelig. Altid. Det var så fedt. Jeg ved ikke, om du hørte, da hun skulle beskrive den der rute, de skulle ud på. Nej. Det er en tonser-etappe. Ja. Det er bare ned med hovedet, og så det tonser du bare afsted. Så kører du bare. Kører du bare. Jo! Men det var også en mega fed rute. Jeg så den lige sådan helikopterview-agtigt af det. Det er jo bare gennem hele Paris. Ja. Det ser jo mega fedt ud. Bortset fra, når Det det regner. regner. Det kan du ikke. Det er pisseglat. Det kan du ikke. Altså, de ser også de der hvide striber, Ja. de har jo inde og sådan noget. Det er en dødsfarligt. Ja. Så. Jamen, jeg så også, der tror, der var en, der væltede sådan noget 3 gange på ruten. Ja. Det var også sygt. De var også lidt... Det kan godt være, det ikke er verdens mest sådan, tekniske rytter. Men stadigvæk. Det kan jo ikke være sådan, at du ikke kan cykle, 30 km uden at... Uden at vælge 3 Uden at skulle med 3 gange. Ja. Sådan kan det jo gå. Jeg tror, at den var også meget teknisk svær. Bare i sig selv. Men Jamen. at der lige kommer lidt regn på os, det hjælper ikke Jeg ved på ikke, det. jeg ved ikke, om du så det, hun væltede. Hun kører bare sådan helt stille Nå, og roligt. Cecilie? Ja. Ja, i den der rundkørsel? Ja. Ja. Hun kører bare helt stille og roligt. Ja. Bare, bup. Ja, hun kører ikke engang stærkt der. Nej. Fordi hun ved Ja, jo godt, de ved der det er jo også flere, der er væltet der. Men der var også nogen, der har sagt noget, der var spildt nogle ting og sager, så det blev ekstra glat. Det er ærgerligt. Det er Ja. ærgerligt. Men på den måde er det jo ens for alle. Men næste gang luftskydning er på, det jeg så, det var med mix. Det var kinesere mod koreanere. Når du siger mix, Ja, så er og det du en siger dreng. korean. Okay. Så er det en dreng. Okay, hvad Okay, mener jeg du? troede lige, det var sådan, så er det bare nogle kinesere og nogle japanere, der var, nu er de på samme hold. Nej, det var koreanere. Undskyld. Koreanere mod Ja. nogle kinesere. Hvor det var en dreng og en pige fra Kina, en dreng og en pige fra... Mand og dame. Mand og dame. Ej, de der, de var sgu drenge og Okay, piger. Det okay. er altså, sorry. De var 10 år. Ja, Okay, det var fair. ja. Det er sgu fedt. Fordi deres tøj, det er fedt. Okay. De kører sådan noget helt stift tøj. Så når de skal gå ind, så går de som sådan en robot. Fordi de kan ikke bevæge armene eller benene. De kan ikke bøje dem. Nå. Er det på grund af det, de skal skyde, at det hjælper, eller er det bare... Ja, det er fordi, så er der ikke... Altså, det gælder jo om at stå meget stille. De skal jo stå op og skyde. Ja. Så det gælder om ligesom, at de ikke skal bevæge sig så meget. Ja. Så det er meget lækkert, at Hvis du ikke kan tøjet. bevæge dig, Ja. så... Ja. Ja. Og så er det også lavet til, at du kan skyde i rigtig, rigtig lang tid, sagde de der kommentatorer. Nå. Det ved jeg så ikke så meget om. Fordi, ja, Sikkert. det er ret hårdt for kroppen, hvis du skal stå og skyde der i en time eller 2, hvor du skal stå helt stille. Ja. Og gøre det uge ind, uge ud. Det kunne jeg godt forestille Ja, mig. så tror jeg også Du kan lidt, godt det få er sådan- lidt ømme fusser af det også, tror jeg. Jeg tror også.
Men ja, det er selvfølgelig lang tid lige at have hænderne op. Men kommentatoren, de havde bare sådan en god en, fordi de skyder på sådan sjovt nok på sådan en skive, og så får de point, og så tæller de dem sammen. Altså, de er jo mix. Ja. Og så er det jo ligesom det point, de stiller op med, og så skal de sammenligne de to, og den, der fik de højeste, får så 2 point. Ja. Og så er den ene koreaner, altså har så åbenbart sagt, at hvis man ikke, uanset på hvilket tidspunkt på dagen, ikke også, ikke kan skyde 10 point, Ja, så er man ikke dygtig nok. Ikke? Og klart. ja, fed udmeldelse af en koreaner. Ja. Og så skyder han 9,9. Og de der kommentatorer, de hyggede sig bare så meget med det, og var sådan, og hvad siger ham nu? Nu er han ikke glad, og ja, nu skal han jo hjem og have noget skæld skal han. Det var sådan, hold nu kæft. Det var bare sådan, okay, bast ned. Jeg synes, det er fint, at bare fået 9,9. Godt, jeg trækker mig. Jamen, Jeg er tydeligvis ikke god nok til at være her. Jeg går hjem. men jeg elsker også, de her kommentatorer, det er jo ikke nogen, der er pro-kommentatorer. De er sådan lidt, så har de en, der kan finde ud af at snakke, og så har de en ekspert. Ja. Så nogle gange går eksperten også lidt rogue, fordi de er så dårlige. Jamen, det, også det der med, når de lige får talt sig varme, ikke? Ja. Så kører den bare. Men også når ham der så tror, altså ham, der er god til at snakke, men ikke fatter sporten, han begynder bare også at sige, så er det også sådan, nej, der er det ikke. Kommer eksperten også bare sådan, nej, det er ikke derfor. Nej. Nå, okay. Det er så godt. Ja, Det kan vi lide. det er meget hyggeligt. Mm. Men det var sgu meget fedt at se. Har du en hot tips til, hvad man skal se i den næste uge? Du skal se, vi skal se noget skateboard. Det skal vi. Men det er meget på bagkant, kan jeg mærke, hvis det her kommer ud på en mandag. Jamen, der kommer sikkert mere. Ja. Det er jeg ret sikker på. Ja, det er rigtigt. Jeg skal så se, om jeg kan finde det der basketball 3-3. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Klart. Det skal vi også se. Mm. Vi så lige noget judo. Det er også fedt. Det var vanvittigt. Det er overraskende fedt. Overraskende fedt. Det synes jeg helt klart, man skal... Det skal man også skal lige prøve, se, så om man det kan lige- kaste sig ud i. Ja. Enig. Ja. Er der mere synkronsvømning? Er de ude? Jamen, det var ikke synkron svømning. Nej, Det var undskyld, hop. Synkron spring. Ja. Jeg tror bare, det var indledende. Så der kommer sikkert også noget mere. Se, om vi kan finde lidt af det. Det var damerne, Ja. der hoppede. Så der kommer sikkert også noget for mænd. Synkronsvømning kommer måske også. Det ved jeg ikke, om jeg er på programmet. Jo. Ja. Jamen, der er masser af ting. Masser af ting, man kan give sig til. Jeg bliver virkelig overrasket over, hvor meget der egentlig er. Det er hele tiden. Og det er fedt. Det er røvfedt. Er det næste uge? Hvad Det for har jeg noget? faktisk ikke styr på. Breakdance? Ja. Jeg tror, det skal man klart se. Er det på tirsdag? Det skal man lidt klart se. Det kan man lige selv google. Ja, ikke. Red jer selv. Red jer selv. Godt. Lige en, hvis vi bliver hurtigt ved OL. Ja. Der er lige en Du lille får ting den mere. sidste ting. Lille Så sidste skal vi ting. videre. Ja, Beyoncé, hun har jo lavet en video med de der topatleter fra USA, hvor de ligesom lige bliver præsenteret og får hypet lidt. Okay. Har du set det? Next. Det skal du se. Røvfedt. Ja. Vi skal også have lavet en i Danmark, kan jeg mærke. Vil du have gulddringen til at lave Nej, det er det. Jeg var sådan lidt, hvem skal vi have med? Fordi det skal være folkeligt, men det skal også være sådan lidt udadtil. Til resten af verden, tænker Ja, du? det er jo det. Vi skal jo Aqua. være sådan lidt... Aqua. Ja, fordi hvem har vi så? Aqua. Vi har Aqua. Ja. Er der brug for flere? Jeg tænkte lidt, kunne vi få kongen? Til at synge? Nej, han behøver ikke at synge, man skal jo bare præsentere. Okay, ja okay. Nå, Han skal jo jeg troede, hvad hedder det, Beyoncé, hun sang eller et eller andet. Hun klapper lidt. Hun klapper, okay, hun præsenterer dem bare. Yes, ja. Okay, lidt klart. og Kongen er klapper et solidt bud. Mm. Han er jo allerede en del Ja, af hun det synger der. også lidt, det er rigtigt nok. Men Ja. altså, Det kan kongen sikkert også. giv ham, Okay, giv ham en fadbam. Ej, 2. det er hvert ben. Og så lad ham se, ja. Han kan danse, det har vi jo set. Har vi det? Google det. Okay. Ja. Please don't. Please don't. Mette Frederiksen kan også danse, har du ikke set det? Nej. Det skal du heller ikke google. Jeg skal se, hvad er det for noget, du ser? Det var det er det der AI, danskere, der er det der tager. Ja. Mm. Okay, jamen, der ser dem, ja. Jeg synes bare, det var en fed video, og så synes jeg, det samlede godt. Og så tænkte jeg, hvordan får vi det lagt over på Danmark? Hvordan kan vi få lavet en? Klart. Kører dronningen ind. Ja! Ikke Ja. Mary. Nej. Den rigtige dronning. Ja, enig. Ja. Det ville være fedt. Uanset hvad hun gør. Det kan jo kun blive fedt. Enig. Ja. Enig. Det synes jeg. Sidder hun og ser det på en iPad?
Hun hørte det i radioen. Hun hørte det i radio. Ja, det er også rigtigt. Det er klart. Hvor er det fedt. Får det ind som Hvor telegram. har han Danmarks trøje på? Nej, det har han ikke. Ej, det har hun ikke. Nej, det har han ikke. Dansk flag måske? Ja, hun kan godt have et dansk flag. Ikke sådan ved siden af sig. Ja. Vi forestiller en nytårstalen, hvor de har de der grønlandske figurer. Ja, det er rigtigt. Så er det bare et flag. Og en buket. Ja, selvfølgelig. Altid Den helt flotteste friske buket. blomster. Ja. Okay. Det er sindssygt. Godt. Nå, Det var sporten kort. Ja, det var kort. Det var ekstra kort. Jeg har stadigvæk nogle ting. Okay. Kamala Harris. Ja. Hun er tilbage. Ja. Hun er, de har sagt, hold op, hun er fed. Hende prøver vi skulle lige. Jamen er hun valgt ind? Det er hun jo ikke. Nej, men nu er præsidenten sagt, det er hende, vi støtter. Biden. Ja, jo. Crooked Joe. Sleepy Joe. Der går også rygter om, at han ikke ved, at han er sagt op. Nej, jeg tror også, det bliver meget sådan, okay, nu arbejder du bare herinde. Jamen, Du er stadigvæk præsident, siger de til ham. Jamen, det er sådan noget, der er nogen, der har spurgt ham, at... Nej, det kan du ikke. Du har opsagt. Det kan du ikke. Nej, jeg har. Jeg stiller stadig op. Nej. Men igen, det er skrøner. Han har jo stadig corona, har han ikke det? Han er stadigvæk jetlag. Jamen, det har han den dag, han det har han af. altid. Men nu har Barack Obama også været inde og sige, Ja. tommel op. Og når han siger det, så er det sådan der. Og sådan er det. Men det er også det bedste. Ja. Jeg kan ikke se, hvem ellers der skulle... Nej, men problemet var jo lidt, nu hørte jeg lige, at hun har faktisk stillet op til præsidentvalget før. Ja. Det må have været 2020. Ja. Der fik hun rundt regnet lige omkring 1% af stemmerne. Men det skulle de altså ikke bede om. Nej, men det er også noget andet. Der var et Crooked Joe der jo. Jo, men stadigvæk. Der var nogen, der sagde, det kan godt blive lidt presset. Men de er jo sådan en virkelig reality-halløj noget, så de er pissegodt, fordi hun er jo advokat. Det er rigtigt. Ja, hun er anklager. Og hun, ja, lige præcis. Så nu er hun er anklager, så det er jo det er jo den gode mod den onde. Det er anklageren versus fupmageren. Er det det? Det er det, de kører med. Og det er en god overskrift. Ja. Men hun får det svært. Skal vi ikke sige det sådan? Ingen tvivl. Ja. Men der har været ude i sådan noget med, hvem vil de egentlig helst imod? Om det skulle være Joe Biden eller Kamala. Så siger de faktisk, det var Joe Biden førhen. Så det er klart en opgradering. Jeg siger ikke, det er godt. Nej. Men det er bedre end Joe. Men Joe, Sleepy Joe var jo også, han var jo nærmest afsat. 100. Så. Nu må vi se, hvordan det kommer til. Men har hun en chance? Skal vi lige tage den? Helt sikkert. Det bliver det, ja. Hun har en chance. Den er ikke stor. Den er ikke stor. Så vi holder fast. Ja, det er Trumpen. Det er Trumpen. Ja. Jeg håber lidt, at han tager den fra fængsel af. Det var så stadigvæk. sindssygt. Ja. Det kunne altså være fedt. Det har man ikke prøvet før. Nej. Hvordan grund skal jeg bede om det? Ej, men der kommer krig af det der, hvis det kommer faktisk til at ske. Hvis han faktisk skal i fængsel. Ja. Så altså, det duer ikke. Ja. Nu må vi se. Jeg tror, det kan noget. Ja. Der var også en video med Kamala, hvor hun danser lidt. Altså, hvis de kan danse lidt. Ja. Jamen, du har det set. Har du ikke set Trump danse? Han er meget den her. Det er meget stift frem med armene. Det er meget sådan en bokser, der bokser med håndledene. Ja. Det er fedt. Det kan også noget. Det er fedt. Og så lige peger. Nedad. Stift nedad. Jamen, han er også lidt høj. Det fleste er jo lige... Er han høj? Det er jeg ret sikker på. Ja, for at være nogen af 70-årige, 78-årige. Ja, han er ikke så krumrykket. Nej. Det er han ikke. Jeg tror faktisk, han er okay... Skal du ikke sige, at han er okay atletisk? Nej, altså høj. jo. Der står 6... 6'3. Så det er 1,91. Nå, jeg troede, du sagde 1,63. Nå, nej. Han skulle da røvlave. Hvad snakker du om? Altså, 6,3? Ja, inches. Så det er 100... Ja, feet in inches. Så det er 190 cirka. Det er ligesom mig.
Okay. Nej, det er det ikke. Hold, Det er det ikke. No kæft. can do. Hold kæft. No can Hold do. kæft. Men de snakkede faktisk om, da jeg så det der basketball, at det faktisk ikke var noget problem at være basketballspiller, altså i forhold til højde, at så længe du bare var omkring de der 6 inches. Som er 1,80. 1,83. Okay. Og, Det er okay. og hvor høj er det nu lige, jeg er? Hey, Jeg siger bare, du er... jeg kunne godt have spillet basketball. Vi kan så afsløre, at du kan ikke. Men du kunne godt. Jeg siger bare, at der er en af os to, der sagde, jeg kan godt dunk. Og det var ikke Og dig. insisterede på det en hel sommer. Ja. Jeg gjorde det også. Nej, det gjorde du ikke. Du kiggede væk. Det kan jeg ikke gøre for. Det var lige da du kiggede væk. Der dunkede jeg. Der dunkede du 7 gange i streg. Ja. Og det var de høje mål. Det ved alle. Ja. Det var ikke... Nej, det er de der professionelle. Ja. Højde. Ja. Hvor de er sådan noget 3 4 meter. meter op i høj. Ja. Det er klart. Det er sindssygt. Jeg har noget dyrenyt med, hvis du er klar på det, som simpelthen ender ud i en quiz. Okay. Fedt. Vi skal simpelthen et smut til Brasilien. Det kan jeg jo godt lide. Brasiliens kyst, om man vil. Endnu bedre. De har simpelthen fundet 13 hajer, som simpelthen er testet positiv for kokain. Ja, det er rigtigt. Det så jeg godt. Det er fucking sygt. De har simpelthen store mængder kokain i muskler og lever. Ja, det er sygt. Det er simpelthen så mærkeligt. Og det er åbenbart. Nej, det er ikke mærkeligt derude. Sorry. Og det var også det, jeg tænkte til at starte med. Ja. Det kan ikke. Nu er der nogen, der ringer til dig. Nej, det er mig. Ja. Men det underlige, synes jeg jo, er, at det er første gang, at de havde opdaget det. For jeg skulle ellers til at sige, jeg forstår ikke, hvordan det kan være første gang, at det er sket. Det burde være noget, de ligesom opdager hele tiden. Men så ved jeg ikke, om... har du læst det hele? Nej, jeg så kun overskriften. Okay, fordi der er, ifølge eksperterne, og nu må vi lige sige, eksperter, alle kan være eksperter, men de kommer simpelthen med 3 scenarier, hvor de har en, der til sidst siger, okay, den her vurderer vi som den mest sandsynlige. Ja. Så nu får du 3 scenarier. Fedt. Og så skal du fortælle mig, hvad for en? Ved de det godt? Altså sådan, har de en, det er nok den her højst sandsynlig. Ja, de er meget på, at... Nej, men det skal jeg så ikke vide, eller hvad? Nej, okay, det var meget der siger, du skal gætte den, der er mindst... Plausibel. Mindst sandsynlig. Okay. Så der er 2 sandsynlige, og 1 mindre sandsynlig. Okay. De 3 scenarier. Og jeg skal finde den, der ikke er sandsynlig. Ja. Modtaget. Det første scenarie, det er, at kokain kommer fra ulovlige laboratorier, der fremstiller kokain, som har fundet vej til havet. Ja. Det var den ene. Det var jo ikke noget svar. Altså, alt et scenarie. Jo, men det er jo ikke... Jamen, det er det, der står. Alt kokain bliver det ikke ulovligt fremstillet? Jamen, det er ulovlige laboratorier. Okay, modtaget. Jamen, jeg lytter. Nu kommer det næsten nemlig. Det kommer fra misbrugers afføring. Ja, okay. Jeg ved ikke, om de har en tendens til at svømme ud, og så skide i vandet, og så... Jamen, det er jo deres kloaksystem så, som bare hælder det ud i havet, I guess. Så er der det tredje scenarie. Ja. At pakker med kokain er tabt i havet af smuglere. Når pakker? Ja. Du kender godt dem, der er pakket ind i gaffatape. Yes. Og så... Ja, så hvilken en er mindst sandsynlig, ifølge eksperterne? Dem, der skider. Misbrugerne, der skider? Ja. Umiddelbart også. Der skal de jo bruge det. Ja. Men det er ikke rigtigt. Det er simpelthen forkert. Er det med pakkerne? Det er pakkerne. Hvorfor det? Hvordan det? Jeg ved jeg heller ikke. Jeg tænkte, det er oplagt, at der simpelthen er smuglet noget gennem vandet eller havet, og så er der faldet nogle pakker ned. Ja, eller også... Og så er der gået hul på det, eller et eller andet. Eller også har de bare tænkt, okay, der er 0 kontrol af det der, så folk gider ikke at smide det ud, hvis de tænker, okay, nu kommer der en båd efter os, eller et eller andet. Jo, men det er også, der er også mange af dem, der ligesom smider det ned i vandet. Ja, det er rigtigt, for at samle det op senere. Og så samler de op med både. Ja, det er rigtigt. Ja. Allegedly. Må vi nok lige... Ja, det er selvfølgelig ikke noget, vi ved noget om.
Men det er simpelthen, at pakker med kokain er tabt i havets smuglere. Den tror jeg lige, de skal tænke lidt over igen. Ja. Men jeg kan godt lide den første mulighed, at det blev ulovligt fremstillet på laboratorier, så en eller anden grund, så er det fundet ned til vandet. Det er jo ikke... Altså, vi er med på, at kokain bliver lavet ulovligt i laboratorier. Den er vi alle sammen med på. Svaret på spørgsmålet skal jo være, hvordan fanden er det kommet ned i vandet fra de her laboratorier. Det er jo det. Det er jo ikke bare at sige... Nu skal du ikke stille så mange spørgsmål. Det er også... Ja. Det var en god quiz. Ja, det var dårligt... Husk at quiz med hjemme i stuerne. Ja, det glemte vi at sige for pokker. Det er ærgerligt. Ja. Det er rigtigt. Jeg troede, det blev meget lidt dyrere nyt. Der var der hajer med. I forhold til, det bare var... Ja, fair. Undskyld mig, der var der hajer med. Okay. Hajer på kokain. Men altså åbenbart ikke nogen idé om, hvordan kokain påvirker hajer. Men altså... Det kan da godt være, at de får lidt ekstra energi. Okay, så har jeg også en quiz til dig. Okay. Det var ikke helt planlagt som en quiz. Nej, men nu tager vi den. Overskriften er, vil du tiltrække... Husk at quiz med hjemme i stuerne. Ja, det var godt, du lige fanger den der. Godt. Ja. Vil du tiltrække både pindsvin og sommerfugle til haven? Spørgsmålstegn. Vil du det? Nu det er har ikke jeg det, der ikke en have, men mit svar er ja. Godt. Her er 5 råd fra naturvejlederen. Ja. Hvad skal du gøre, Martin? Du skal jeg... ramme dem alle 5. Okay. Det bliver meget svært quiz lige pludselig. Okay, jeg synes godt nok, det bliver den... Du får ikke nogen hjælpemidler, fordi han har kun svar. Han har kun ligesom rigtig... Jeopardy. Ja. Jamen, du skal vel have noget... man kan købe sådan nogle pindsvinehus. Så man kan vel købe pindsvinehus? Ja. Nej, det skal man ikke. Nej. Så skal man vel have nogle blomster. Som, Ja. Hvad for nogle slags blomster? Nogle, der hører til i Danmark. Lige præcis. Det er nummer 1. Ja, tak. Og når du er i gang med blomster? Ja, skal de gro bare på et tidspunkt? Nå, på dem. Ja, så du skal have nogen, der ligesom blomster gennem hele sæsonen. Og ja, ikke bare, lige præcis. De skal gro på forskellige tidspunkter. Ja. Fucking fedt. Så kan du få... så kommer der sommerfugl. Ja. Der er vel også noget, der hedder sådan sommerfuglebusk. Ja, det er rigtigt. Køb nogle af dem. Køb lige en af dem. Så skal vi have nogle pindsvin. Hvordan får vi dem til? Jamen, der tænkte jeg ellers et pindsvinehus, men det var jo så helt forkert. Ja, det gider de ikke. Jeg tænker, de vil gerne have noget buskage. Hvordan noget er det? Noget busk? Nogle træer? Med træ med buske. Du kan lave en kvægsbunke. Ja. Eller et pindsvinehus. Det er jo lidt det naturlige pindsvinehus. Ja. Så ja. Du får den ikke. Okay. Hvad skal de altid have? Skygge. Ja, det får de jo inden deres... Kattemad. Ja, nej. Det kan de jo godt lide. Jamen, det skal de ikke have. Nå. Man skal ikke give dem mælk. Nej. Hvad skal de så at drikke? Vand. Man kan lige have sådan et lille fuglebad. Du skal lige have et lille vandhul. Ja. Så den tager vi. Det er ikke klart. Den sidste, Martin. Ja. Kan du den? Kan jeg få et lille hint? Lad være med at gøre noget. Lad det stå. Ja. Lad det gro. Ja. Lad det vokse. Lige præcis. Som hende... For Pyrus. Ja. Lad det gro. Lad det vokse. Ja. Jamen, 5 ud af 5. Rigtig jeg synes, du gjorde det fremragende stykke arbejde. Ja. Bum! Så er der pindsvin. Så er der pindsvin og sommerfugl. Så er der sommerfugl. Lige ind i lejligheden. Nemt. Lige ind på studiet. Bonusinfo. Husk lige at flirte bålet inden Sankt Hans. Det er rigtigt. Det gjorde vi jo faktisk. Det gjorde dem, der hvor vi var. Når du siger vi, så er der nogle andre, der har gjort det. Ja, men der hvor vi var. Det er klart. Vi tager den på vores... Ja. At de så lige har flyttet ud på fodboldbanen. Ja, de så ikke havde rykket det tilbage igen. Det var så, hvad det var. Det er så lidt uheldigt. Det er. Ja. Jamen, det er godt, at det må bare så noget nyt også. Det skal jeg det. Må lige hurtigt komme med en OL-ting til. Ja, men så kom. Hurtigt. Så skal den være hurtig. Ja, Canada, de straffe. Canada, de skulle blive straffet til... typisk. Jamen, det er fordi, de har spioneret med droner. Okay. Ja. Jeg skulle til at sige, hvis jeg kunne vælge et land,
Yep. der ligesom ikke... Men det er også fængselsstraf. Betinget fængselsstraf. Okay. Sygt. Jeg skulle sige, hvis der var et land, der var sådan, det her er Mr. and Mrs. Fairplay, så vil jeg lægge Canada rimelig højt i den. Ja. Men de ved det godt, og de ligger så også fladt ned, og deres træner, at det er for fodbold, kvindelandsholdet, de lige har spioneret lidt. At, okay. Ja. Så hun har fået et års... og så har de fået minus 6 point. Den er hård at starte ud. Men de vandt mod New Zealand. Jamen, jeg skulle til at sige... Så nu er de kun minus 3 point. Jeg skulle til at sige... Jeg synes, det kunne være så fedt, at de bare sådan... Nu får jeg bare minus 12 point, så selvom I vinder alle jeres kampe, så kan I max få 0 point. Ja. Den energi er fed. Okay. Men, så de starter hårdt ud. Jamen, vi hæpper da lidt på dem alligevel. Nej, ikke det der snøderi, der er det. Jamen, det kan jeg mærke. Vi kan godt lide en underdog Danmark, lige pludselig. Danmark, det er jo det. Det er virkelig en underdog. Dem holder jeg lidt med, kan jeg mærke. Okay. Ja. Yes. Jamen, jeg var lige inde på TV2 Nord. Det bedste. Og så var jeg sådan lidt... Hov. Er jeg kommet på Ekstrabladet? Hvad er det her for en artikel? Ja. 20 brød ind hos ældre kvinde. Så skete noget uventet. Nå, okay. Ja. Ret uventet bare i sig selv, vil jeg sige. Jeg siger bare, er det her Ekstrabladet? Lad mig da lige komme ind og se, hvad det her er for noget. Der? Ja, og som i god gammeldags Ekstrabladet fasong, så forklarer de overhovedet ikke, hvad der er sket. Nå, okay. Okay, jeg troede faktisk, det var en Ekstrabladet overskrift, som faktisk havde indhold. Overhovedet ikke. Siden det var TV2 Nord. Nej, de kører fuld Ekstrabladet på det. Nej. Fordi torsdag morgen fik noget uventet start for en ældre kvinde i Frederikshavn. Det er to indbrudstyve. Vi bliver nødt til at snakke om Frederikshavn også snart. Okay, det kan vi lige gøre bagefter. Ja. Nu tager vi lige den her først. Ja. Tyvene smadrer en rude i bagdøren. Når hele vejen ind til køkkenet. Wow. Så opdager kvinden de ubudne gæster. Den ældre kvinde lå sig ikke skræmme af det usædvanlige møde, og lykkedes hende at drive tyven tomhændet ud af hjemmet. Så flygtede du en bil og kørte væk. Nå. Ja. Hvor er det uventet? Jamen, jeg ved det ikke. Og kvindens bil og staldbygning har de simpelthen også brudt ind i, og simpelthen taget en planeklipper. Og det er det, de kommer afsted med. Det er dårligt arbejde. Jeg var sådan... Men hvor er det uventet? Hvor er det uventet, og hvordan fik hun skræmt den væk? Det er jo det, vi gerne vil vide. Ja. Men der skete åbenbart nu. Det var så uventet. At de ikke ved, hvad der er sket. At der er ikke nogen, der ved, hvad der er sket. Det er tosset. Det er fantastisk. Det er uventet, at vi ikke fandt ud af, hvad det uventet var. Ja, og det er uventet. Det er det. Jeg havde ventet, at jeg fik svar på det uventede. Så på den måde har de virkelig haft styr på de har kæmpe artiklen der. Kæmpe meta-ting, de har gang i. Ja. Men de kommer til at lave et eller andet med det Frederikshavn deroppe. Hvad er det med Frederikshavn nu? Make Frederikshavn great again. Okay. De er på vej væk alle sammen. Når de er på vej væk? Ja, der er de gider ikke være der? Nej, der er et eller andet deroppe. Nå. Det er da så hyggeligt. Er det ikke dem, der har den der palmestrand? Det ved jeg ikke. Men hvis de havde, så er det nok ikke gået alle sammen. Det er i hvert fald mit bud. Jeg er ret sikker på, at det er dem, der har det er også sådan rigtigt, det er deroppe, ja. Altså, det er jo selvfølgelig palmer, de lige sætter ud om sommeren, og så tager de dem hjem igen. Ja, fordi det bliver koldt igen. Nok ikke være der. Nej. Men ja. Det er så, hvad det er. Okay. Det var en kort snak om Frederikshavn. Det var lige hurtigt. Vi skulle lige hurtigt vende. Ja. Make Frederikshavn great again. Enig. Har du set det med 7-trinsskalaen? De går helt bananas nu. Jeg så bare kort, at for lang tid siden, så alle politikere, det er det værste idé nogensinde. Det skal vi bare have gjort noget ved. Ja. Og nu er de sådan lidt, nu er der gået 4-5 år. Der er gået 4 år, ja. Så vil de gerne, bananas. Så er der lige nogle journalister, der er så nævenyttige, og simpelthen spørger, jamen, hvad har I nu tænkt jer at gøre? Ja. Og så er alle politikere sådan lidt, er det faktisk tid lige nu? Ja. Vi snakkes. Hej. Problemet er også lidt, at bare fordi de har et enråd i Folketing, så kan de ikke gøre det, få det igennem. Jeg forstod det heller ikke helt. De havde en med fra Moderaterne, som ligesom forklarede det der. Jeg tror, det var helt ideen med, at man havde men der er også nogle forligskredse, noget, de skal have med. Okay. Og så har de valgt at fokusere på noget andet.
Det var også det. Og det var fair Den nok. klassiske. Jamen, det var fair Vi nok. er lige i gang med noget andet. Vi er lige i gang med noget andet. Men det bliver ikke inden valget. Nej, Nej, det er der ikke tid til. det bliver der ikke. Men Så det er lidt... må vi lige høre, hvad der er galt med den? Det var på grund af de store skift, kan man sige. Eller de der, at du går fra... Springende i dem. Ja, at du går fra 7 til 10. Det er jo lige pludselig 3 point Ja. i forhold til 0,2 til 4. Så når du udregner et gennemsnit, Ja. så fucker det jo rundt med... De vil gerne have det mere lineært, således at du har... Der var nogen, der foreslog 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ligesom lidt i ligesom Norge. i Norge. Den Eller- klassiske terning. Ja, eller at der kom en karakter imellem 7. Nej, vi skal ikke have flere karakterer. Nu, vi skal ikke gå tilbage. Nej, jeg siger bare, det var det, de tænkte. Ja, nu siger jeg bare noget hurtigt. De skal ikke gå tilbage til der, hvor vi havde. Om du kan få... Jeg kan ikke huske, hvad den startede for. -3, Jamen, og så bare opad. der var bare en, der havde en rigtig god en, hvor han sagde, vi skal væk med den der -3, og så skal vi have, i stedet for, 7 og 10 og det der, så skulle vi have sådan noget, så skulle vi have 0, 00, 02, 04, 06, 08, 010, 12. Ja. Det lyder meget som 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bare de større tal. Bare det, ja. Så måske, det- skulle man bare køre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Det ved jeg så ikke, om de er helt vilde med os. Så skal der være lidt negativt på de der, så det skal være sådan noget minus. Ved du, hvornår det kom igennem, de nye karakterer? Jamen, det gjorde det vel Fordi i... vi kan jo godt huske det. Ja, Men det nu var siger bare... du vi. Jeg du kan huske godt det? huske det. Jeg tænkte, fordi det kom lige omkring, da jeg skulle til at have karakter. Ja, Så det har jo nok været... Kom i 8. klasse eller sådan noget? Eller kom i 9. klasse? kom i 7. Kommer det? 7. klasse? Er det 8? Nej, det er nok 8. Jeg kan Så ikke det huske har jo nok været omkring år 2010, 2008. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg vil være ude i at sige sådan, for fik man ikke karakter efter 3. klasse nu. Nej, nu? Ja, Ja, det aner jeg altså ikke. sådan noget efter... Det tror jeg ikke. Okay. Det Fordi- håber jeg ikke. Jeg kan Det huske, ved vi jeg fik kun karakter i matematik i første gang, vi fik karakter. Fordi Det er ret nemt at... det ville han gerne. Det ville han gerne. Og det var efter den gamle skala. Okay. Ja. Men det var bare, fordi han ikke var... Jamen, oppe på der nummerne. var vi heller ikke kommet over til det nye. Okay. Det var derfor. Men ja, han var også af den gamle skole. Yes. Ja. Det er 17 år siden. 17 år siden. Så er det da heller ikke meget galt. Nej. Var det? Men det var bare... Det gjorde bare sådan lidt ondt, synes jeg, da jeg læste. Nå. Det er 17 år siden. Hvad? Ja. Men ja, det er Det var sindssygt. en menneskealder. Næsten. En myndig menneskealder. Det er crazy. Men jeg det- synes, for en gang skyld, der er Norge jo meget sådan, Den nailede de bare. vi tager en terning. Ja. Det må være rigeligt. Vi tager ikke en af de store terninger, vi tager en af de helt almindelige. Det er ikke Dungeons and Dragons, det her. Vi tager bare den helt klassiske terning. Men der var jo et eller andet med, at argumentet skulle være, at det var mega godt til at sammenligne os med folk i udlandet. Ja. Så vi kunne... Det er som om, det slet ikke har været med i den her diskussion. Det er Nej. som om, folk er pisse ligeglade med det der. Nu skal vi bare have noget, hvor det er nemmere at give dem en ordentlig karakter. Ja, Fordi fordi det er der også det. Jeg ved jo, altså, når jeg tænker udlandet, så tænker jeg jo meget USA. Ja. Som kører A, B, C, D, F. Sikkert. Og det ved jeg A+. ikke, hvordan... Ja, A+. Og det ved jeg ikke, hvordan de sådan omregner det til tal. Nej. Men jeg går ud fra, at det hele blev lavet ud fra, at man kan lave det i forhold til andre lande. Og jeg ved... Jeg synes bare, det lyder mærkeligt, hvorfor man skulle have fra en karakter, som hedder 7, og så skulle du op til en 10'er, Ja. hvor der er 3 point op til. Hvorfor der skulle være... Og det ved jeg ikke, om det er fordi, at de bare har taget den gamle skala, der gik fra op til 13, Ja, og så bare lavet den om, og så sagde okay, men så laver vi så mange trin, fordi det skal passe med udlandet, og så smider vi bare det ind, så det sådan passer nogenlunde med det, vi havde før. I stedet for bare at lave det rigtigt til at starte med. Og så sige, det virker "Godt, lidt som, at det er nogen, Nu der laver er vi bare dårlige en, til matematik, der har lavet det. Jamen, de har lige lavet den der, okay, topkarakteren før, det var 11 og 13, nu slår vi lige halv skade, så kalder vi den 12.
Det kan godt være. Det kan godt være. Jeg ved det ikke. Jeg kunne godt forestille mig, at det var sådan, Ja. sådan samtalen havde været. Ja, jeg ved det simpelthen ikke. Jeg kan ikke blive klog på Men det. lad os da prøve noget nyt. Ryste Og så siger han, ryste pose. Ryste terning. Brug den. Ryste terning. Jamen, så bliver problemet jo lidt det der med, at så skal man jo have lavet en... Nej, det kan man bare konvertere direkte. Det er sådan set ikke noget problem. Nej. Har du mere? Jeg har ikke mere. Okay. Har du mere? Nej, vi tager det med næste gang, hvis det er. Det bliver næste gang? Ja. Okay. Jamen, jeg havde egentlig tænkt mig, at vi skulle slutte lidt af på en OL-joke. Yes. Ja. Jeg kunne ikke finde en. Der må da være en sportsjoke. Så du vil bare google en sportsjoke. Ja, men jeg kunne ikke finde nogen gode nogen. Nå. Så jeg fandt en fransk joke. Ej, det er også godt. Det er også OL. Der er til gengæld rigtig mange, som jeg overhovedet ikke forstod, fordi så skulle man lige kende til en masse fransk kultur. Og det gør hverken vi eller lytter. Ja, nej. Ja, der tager jeg lige af mig ned i faldet. Du kan i hvert fald godt tage mig med. Ja, okay. Men nu har jeg fundet en, som jeg tænker, at alle ligesom kan være med på. Selv os to. Ja. Okay. Så er du klar? Jeg lytter. Jamen, hvad kalder man en franskmand i sandaler? Det ved jeg ikke. Philippe Philop. Jeg ved, ja. Jo, der er god. vi godkender den. Tak for det. Tak for det.